jeg hedder Frida, og i dag så skal jeg lave bruschetta med squash. Jeg har selvfølgelig squash, og så har jeg noget oregano, og noget brød, og noget parmesanost, og noget hvidløg. Jeg starter med at tage min brød her, som jeg skal riste på panden, så jeg skal lige tænde blusset. Så lægger jeg brødene på, og de skal bare ristes 2-3 minutter ved middelvarme. Nu er min brød ved at være færdig, så jeg tager dem af panden og over på et fad. Og så skal de bare gnides med noget hvidløg, som jeg skærer den bare over på halv. Man behøver ikke at skrælle det eller noget. Og så gnider jeg bare her på min brød. Og jeg har bare lavet panden stå tændt, for om lidt, så skal jeg riste, eller så skal jeg stege noget squash. Så. Og så tager jeg bare lige en pensel her, og i noget olie. Og så bare lige på her. Så. Når jeg har gjort det, så lader jeg dem bare stå, imens jeg skal lave min squash. Jeg har bare sådan en squash her, og så skærer jeg den sådan skråt i nogle sådan lidt mellemtykke skiver. Så. Så tager jeg lige lidt olie på panden. Og jeg kan høre, at fordi panden er varm, så bliver olien også hurtigt varm. Så jeg lægger dem bare på. Jeg tager lige noget salt. Og lidt peber. Nu er min squash ved at være færdig. Så jeg vil godt lige tage noget oregano her. Så. Det skal bare hakkes. Så. Og så skal jeg rive noget parmesanost. Det gør jeg bare lige her på den lidt fine side, så at det smelter hurtigst. Så. Og så drysser jeg det bare hen over min squash. Og så tager jeg noget oregano. Og drysser det også lige henover. Og så kan jeg se, at min ost allerede er ved at smelte. Det er jo rigtig godt. Og så skal jeg bare anrette. Så kan jeg lige lægge dem her på min bruschetta. Jeg synes, det er en meget rustik ret, det her. Det er meget sådan smukt. Og så er det bare velbekomme. Jeg håber, I kan lide det.